Altså fredag eftermiddag aktiverede vi vores kompagnier. Det vil sige, at kompagnierne aktiverede så deres personel, altså rent øvelsesmæssigt, og så mødte de ude på deres hjemmeværnsgårde. Så kørte vi derfra ud til et fremskudt forsyningspunkt, hvor vi hentede noget mere materiel, nogle radioer og noget ammunition og ladt op og gjorde klar til kamp. Så forskød vi herned til Slagelse, hvor vi indrykket i et BSO, og der har vi så ligget natten igennem. Og det var selvfølgelig primært med at komme ned og så få hvilet, sådan så de kunne være klar til at løse nogle uddannelsesmæssige opgaver om lørdag. Vi skal ud og gennemføre en operation i rammen af bataljonen. Så det er kompagnicheferne, der skal arbejde, delingsføreren skal arbejde, gruppeføreren skal arbejde. Det kræver, at vi kommer på rimelig højt niveau. Derfor så skal vi have bundniveauet med, fordi hvis vi ikke har styr på det nede på enkeltmandsniveau, så er det ret svært for KC at flytte os nogle steder. Så programmet vi skal ud og øve nogle standardformationer, så henholdsvis gruppen og delingens formationer, så vi er helt sikre på, hvordan det lige er, det fungerer. Jamen det jeg forventer af weekenden, det er selvfølgelig noget sjov spas og løjer med min svende her bag mig. Det er jo en af grundene til, at vi gør det som frivillige, det er jo for sammenholdet. Og så håber jeg da også på at få noget sådan rent læringsmæssigt med hjem. Allerede nu, for da vi var ude og øve de her formationer før, kan jeg da godt mærke, at der er nogle ting, jeg stille og roligt har glemt, som lige skulle tilbage på ryggraden. Jeg har egne folk inde i huset, ja. Det vi laver her fra morgenstunden, det er, at vi har en opgave, der starter her klokken 4, hvor vi skal ud og forhåbentlig genindtage en af forsvarets installationer ude ved Næstved, som er blevet indtaget af de her oprørere. Så de har en masse bygninger, som vi skal ned og bokse fjenden ud af. Og til det, der har vi så en helt stor forbrugerplan for hvordan 3 kompagnier de skal ned og løse den opgave.